Hej, jeg har ikke lige startet vloggen op endnu. Klokken er lidt over 12, fra jeg sover til middag. Lige så snart hun vågner, så tager vi over til min mormor og morfar. Ja. Det er det, der er planen. Når hun vågner, så tager vi afsted. Der går lige 10 sekunder, og så tager vi afsted. Men det er planen. Velkommen til vloggen i dag. Nu er Freja vågen fra middagslur. Det gjorde hun faktisk for en time siden. Men vi tager det over nu. Sådan der. Yes, så tager vi over nu. Og så... Ja, jeg ved ikke, hvor meget de filmer derfra. Men så ses vi igen lige om lidt. Eller det gør vi jo. Det tager et split sekund for jer, for der bliver klippet. Men jeg ved ikke. Yes, okay. Jeg havde lige glemt det. Sådan nogle, hvad hedder de? Noget fra slidetøj. Det var egentlig bare det. Så vi var heldigvis ikke nået så langt. Sådan der. Jeg skal lige hurtigt ind og handle til en aftensmad. Jeg skal lige hurtigt se her. Så vi får handlet ind, så skal vi have mad nu og have lavet aftensmad. Ja, der var en, der lige har været i ostehapsbakken der. Vi er i gang med, at lave risengrød. Det skal bare røres rundt i. Vi vender tilbage lige om lidt. Nu skal Freja i bad. Du skal i bad, ikke også, skat? Kan du sige bad? Jeg er puttet, og jeg har lige smurt hendes madpakke til i morgen til vuggestuen. Og nu vil jeg hoppe i bad. Okay, I skal ikke tage alt det her rod her rundt om. Jeg har lige været i bad. I går der sagde jeg, at jeg ville snakke om noget. Det kommer her. Det skal ikke være en hemmelighed, at jeg har lagt mærke til, at mine visninger er faldet rigtig meget. Og jeg skal ikke til at snakke om alt det der med, hvorfor, eller alt det der med YouTube, de er i gang med at fuck alle op. Fordi at de skal til at ændre alle mulige algoritmer med, at de hellere vil have, eller de gerne vil have folk også ser nogle gamle videoer på YouTube. Og det er jo også rigtig fint for folk, der har gamle kanaler. Men fuck nu alt det der algoritmeværk. Jeg gider ikke at spå, jeg gider ikke gætte, og jeg gider ikke alt det der bare der. Jeg har bare kommet til den... Kom til det punkt, at jeg er nået til det punkt, hvor jeg er godt træt af at kigge på min kanal stille og roligt dø. Det er egentlig mine begge kanaler, der bare er faldet over 60% i visninger. Fordi at YouTube vælger at ændre algoritmerne. Jamen Kasper, så skal du bare følge med. Yes, det er nemlig det, jeg prøver på nu. Jeg gør et ynkeligt forsøg at komme frem til, mens jeg var i bad. Fik jeg den geniale idé, at hele den her uge, vi kommer ind i nu, der vil jeg lave det hårdeste clickbait, jeg sådan kan. Inden for rammerne, altså jeg skal ikke til at, billederne bliver ikke af bryster og sådan noget, det er ikke sådan noget clickbait, medmindre jeg kommer forbi en pige, der har bryster, og der vil være, yes, okay, alle piger har bryster, Kasper, det er rigtigt nok, det har alle mennesker stort set, men medmindre de har fået mig amputeret, men det er ikke en helt anden sag, og nu tænker jeg, hey, jeg snakker om min kanal, der vil dø, så kan jeg jo lige have noget, jeg har noget, hvad hedder det, tomatketchup her, så tænker jeg, at jeg kan, okay, det er måske ikke helt gennemtænkt. Jeg har lige været i bad. Det er måske ikke helt gennemtænkt. Så hvis jeg nu har skæg, så jeg ved ikke, om man kan se det, hvis jeg... Og så måske ned af her. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Jeg håber, det... Åh, det sviger. Jeg håber, det i hvert fald giver et godt clickbait-billede. Og så... Hvis jeg så har noget i hånden... Så sådan et chokerende ansigt, altid noget, der virker.
skulle have noget lys. Fuck det. Nu der, det bliver den første i dag, så den måske ikke. Så kan I skrive ud i kommentaren, hvilken dag, der havde den bedste clickbait. Det bliver bare lige den her uge, jeg gør det, for at se, om det giver nogle flere visninger. Au. Kommer til at hedde sådan noget, jeg er døende, eller jeg dør. Og jeg laver ikke spørgsmålstegn, det bliver virkelig clickbait. Ah, nogle plekoniveau. Ah, måske sådan nogle hundeøjne. Au, au, ah. Måske sådan noget, når jeg lige har taget det i aktion. Ah, jeg går lige ud og tager det her af. Nu har jeg fået det så godt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg lidt mener med det her. Selvfølgelig ved jeg, at det burde gerne give flere visninger, men gør det mon det? Hvis det ikke gør, så er det jo også et bevis på et eller andet fucked. Jeg er egentlig bare godt træt af at se, at jeg får halvt så mange visninger, som jeg gjorde førhen. Og I må rigtig gerne skrive noget i kommentaren. Det får mig til at føle, når jeg laver video hver dag, eller bare laver videoer det hele taget. Det får mig til, i starten tænker jeg bare sådan, hvad fanden er det, jeg gør forkert? Jeg gør det samme, og er det det, der er problemet, at jeg gør det samme, og hvad fanden er det, jeg gør forkert? Altså, man lægger sindssygt meget arbejde i det, altså i de her daily vlogs lægger jeg sindssygt meget min tid i. Og det gør jeg jo også med mine andre videoer, så Kasper lægger også masser af min tid i, jeg ikke har. Og jeg har altid gjort det. Det, der er problemet med det her, det er, jeg har ikke gjort det for visninger, jeg har gjort det for at underholde så mange folk som overhovedet muligt. Men når man kommer til et sted, hvor man lige pludselig finder ud af, at YouTube ikke lægger ens video ud til folk, hvad fanden er så meningen med det her platform, hvis ens video ikke kommer ud til folk, som abonnerer på hendes kanal? Hvis folk ikke får hendes video, det der, fuck ved det jo. Jeg kan jo se inde i statistikkerne, hvor meget, at det kommer ud til folk i det foreslået og sådan noget. Og det er bare hoppet fra. Normalt så var halvdelen af mine visninger, det har altid været folk, der havde fået mig foreslået. Det er bare røget ned til 5% eller sådan noget. Det er helt fucked. Og det er, ja, så er der nogen, der siger, ja, men så får du de visninger, du rigtig skulle have. Og så alligevel ikke, men altså. Nu prøver jeg bare det her i et ynkeligt forsøg på at få flere til at se mit video. Ja, ja. Nu skal jeg så dufte ketchup resten af aftenen og i min søvn. Nå, jeg er ved at rendere den video med Futte. Cheeseburger video blev lavet for nogle par dage siden, filmet. Den er lige fået redigeret færdig, så skal den op på Spørg Kasper, det kommer nok i morgen. Men yes, så lad os komme ind i en clickbait uge. Det bliver super sjovt. Spændende, det gør det nok ikke. Det bliver nok meget sjovt. Du skal finde på clickbait hver dag. Nå. Jeg vil hoppe i seng. Vi ses i morgen. Jeg vil redigere i morgen. Jeg gider ikke så redigere nu har jeg redigeret nok. Vi ses i morgen. Hej hej.